Har du været i Newton før? Nej. Hvorfor tager du så til London først? Jeg tager til London først, fordi det er billigere at flyve til London og sjovere at være i London, end det er at være i Newton. Tror du, det bliver sjovt i bussen på vej til Wales? Det gør det helt sikkert. Det er altid sjovt at rejse med FCK. Rygterne siger, at det tager 6 timer cirka med bussen der. Har du store forventninger til selve turen derover til Wales? Jeg tror, det bliver fantastisk. Jeg tror, det bliver en fantastisk tur. Dejlige mennesker, vi har stået. Og hvad tror du om resultatet af kampen? Jeg tror, det bliver... Ja, vi vinder nok 213-0. 213-0? Er det ikke lidt meget? Nå, men nu har vi jo set på jer. Lynskarpt. Du er nu kommet tilbage til London efter din tur til Wales. Hvad er din reaktion på det? Altså jeg kan godt lide, hvor man kommer til landet, hvor det er noget helt andet, end hvad man er vant til. Så der er bjerge i baggrunden, og, sådan, og folk sidder på bakker og følger med noget. Og jamen stadion, altså det er jo fedt og udsolgt, og det er jo den største klub, de nogensinde har mødt i deres historie. Så det var noget, det er også lidt specielt for dem. Hvad synes du om Alberto Contador? Udmærket rytter og bedre end Froome. Okay. Kampen sparkes i gang af Unibet.